Jeg hedder Michelle, og jeg er lige pt. I skolepraktik, hvor jeg sidder i Mixed. Men lige nu der er jeg i økonomi, og jeg har været i VFU en gang, og skal i VFU her igen efter påskeferien. VFU det er virksomhedsforlagt undervisning, som er at elever fra skolepraktikken de kan komme ud og opleve, hvordan det er i en rigtig virksomhed, og hvor det ikke kun er skolearbejde. Jamen, der er jo den fordel, at det er gratis for virksomheden, og de får jo så en gratis arbejdskraft fra eleven, hvor det de skal give til gengæld, det er jo så, at eleven kommer ud og lærer nogle nye ting, og bliver sat ind i deres dagligdag, og det skal de jo så selvfølgelig sætte tid af til. Hvem har ansvar for, at eleven bliver oplært i de ting? Det har eleven selv, og selvfølgelig også virksomheden, men det er eleven, der skal sørge for at spørge ind. Kan alle virksomheder søge om at få en elev i VFU? Ja, det kan de godt, men det kræver, at de har kontorarbejde, da vi er kontorelever, og de skal selvfølgelig også have ressourcerne til det. Det kan jo ikke nytte noget, at eleven bare bliver overladt til sig selv. De skal have noget at lave. Hvordan bliver man godkendt som virksomhed til at have elever? Der er 2 måder. Den ene måde, det er, at virksomheden kan skrive en skriftlig ansøgning, og på den måde få at vide, om de er godkendt, eller kan blive godkendt. Og den anden måde, det er, at de kan ringe ud til den handelsskole, som ligger tættest på dem, hvor de så kan få en vejleder ud i firmaet på besøg, og så snakke sammen om, hvad der skal til for, at de kan blive godkendt. Kan en VFU føre til et ordinært praktikplads? Ja, det kan det godt. Hvis de er meget glade for eleven, og de vurderer, at de ikke kan undvære at have en elev. Kan du bruge det, du har lært i skolepraktik i din VFU? Ja, altså, der vil jo altid være nogle ting, som vi lærer herude, som vi også kan bruge i en rigtig virksomhed. Jeg skal for eksempel ud og være i Herfølge Boldklub, og der ved jeg, at de tager imod ordre, så der vil jo være mulighed for mig for at bruge noget af det, jeg har lært herude, også med at skulle sidde og planlægge skemaer og sådan noget. Så der ved jeg, at det kommer jeg til at bruge. Hvis du har lyst til at finde ud af mere om det at have en elev i VFU, så kan du gå ind på Køge Handelsskoles hjemmeside, hvor der også står noget information og nogle faktaer om det. Eller også så kan du vælge at kontakte skolepraktikken her i Solrød Strand, hvor du skal spørge efter Gitte.